Velkommen til dagtilbuddet Nova. Vi er et dagtilbud for voksne mennesker med autismespektrumforstyrrelse og kognitive udfordringer. Kom indenfor, så får I en rundvisning. Hej Josefine. Der har vi et hyggeligt læsehjørne. Det her det er vores store fællesrum, hvor vi har mulighed for at være fælles med brugerne. Det er indrettet, så vi har hyggehjørner. Her har vi et lille hyggehjørne, hvor man har mulighed for at sidde og spille guitar. Der er mulighed for boldspil. Endnu et sansehjørne, hvor man kan sidde i sanseteltet og hygge sig. Her har brugerne mulighed for at trække sig, men stadig være en del af fællesskabet. Kom med herind. Det her det er et brugerrum. Alle vores brugerrum er indrettet forskelligt, så de matcher brugernes behov. Det her skal I også lige se. Det her specifikke brugerrum har brugeren været med til at indrette og selv valgt, hvad der skulle op på væggene. Her har vi personalerummet, hvor dagen bliver skudt i gang. Her har vi vores store køkken, hvor der bliver lavet frokost sammen med brugerne. Og der bliver også spist sammen med brugerne her. Der er også mulighed for at sidde og bare være til stede. Det her det er vores sanserum. Som du kan se der, så er der et kuglebad, hvor man har mulighed for at boldre sig og få stimuleret sanserne. Det er vigtigt for mange af vores brugere at kunne mærke sig selv, og det er kuglebad, det er godt god til. Det her det er vores træværksted. Det vil Gunnar fortælle lidt om. Det er rigtig dejligt at have sådan et, for det giver mulighed dels for, at vores brugere de kan være med til at lave nogle af de praktiske opgaver, vi har. Og samtidig med det, så er vi jo selvforsynende på rigtig mange ting. Det her det er vores udeareal. Her har vi vores legeplads, som bliver flittigt brugt af brugerne. Der er gynger og klatrestativ. Herover har vi indrettet det med rum for at bryde lidt op, så det ikke er så stort, så man kan sidde og være sammen. Det kan være rart en gang imellem.